Hej og velkommen til Rodekassen. Et tilbageblik til nogle af sommerens programmer, som vi kan se, mens vi venter på, at sommeren kommer. Først og fremmest skal vi lave et tilbageblik til hundeføren Søren, som viser sine toptrænede militærhunde frem. Se bare, hvor dygtige de er. I dag er vi taget ud i det grønne, men det er et helt specielt sted, og det er ikke mange, der bliver lukket ind. Nej, det er det ikke. Det er jo kun dem, der har adgang hertil, har adgangskort, militær ID-kort, som bliver lukket ind. Alle andre, de skal besøgsanmeldes, og vi har rigtig mange besøgende hver dag, og vi har også mange gæster, der kommer på rundvisninger. Så vi har folk, der specielt er sat af til at vise rundt herude. Og præcis hvor vi er, det afslører vi om et øjeblik. Vi skal møde dig, Søren. Vi skal møde din kollega. Ja, Kent Lund. Og så skal vi møde 2 firebenede fyre. Ja, vi skal møde en, der hedder Abu. Det er en sort-gul schæferhund. Og så skal vi møde min hund. Han hedder 397 Neo. Det er sådan, alle vores hunde de har et serienummer. Så vi har måske i årens løb haft 30 schæferhunde, der hedder King. For vi ved, hvilken King vi snakker om, eller hvilken Neo vi snakker om, så har de et serienummer. Se med om et øjeblik. Søren Gårdsdal, Kenneth Lund, vi har fået lov til at besøge jer herude i dag, og vi kalder bare dig Søren. Hvor er det, du har sat os stævne? Jeg har sat jer stævne på flyvestation Karup, Nordeuropas største flyvestation. Den er 28 kvadratkilometer stor, og så har vi cirka 15 kilometer hegn omkring flyvestationen. Og det er jo kun den indre del. Langt den største del ligger uden for hegnen, så det er, vi har nok at bevæge os på. Men jeg er i hundefører i bevogtningstjenesten, og vi kommer jo alle steder, også på de små gadestier herude, så vi kender jo flyvestationen som vores egen bukselomme, når vi har været her i mange år. Jeg har været her. Og noget kommer over højtaler, kan vi høre. Der kommer beskeder til dig. Ja, vi er jo på kald hele tiden. Vi har masser af opgaver hele tiden, vi skal til. Og det er alarmer, det er uheld, det er alt muligt. Eskortekørsel af udrykningskøretøjer, der kommer udefra. Når vi får en ambulance ind på flyvestationen, så aner de jo ikke, hvor de skal hen. Vi ved det, så vi eskorterer dem lige hen til uheldstedet. Sikke nogle dygtige hunde. Fra hunde til bæredygtighed. Hos Jeppe blev der snakket om bæredygtighed, hvilket godt kunne virke lidt mærkeligt. Jeppe, hvad helt verden? Altså, der står en mælkekarton på bordet med, ja, med en eller anden ting i, eller et eller andet i, der er ved at springe ud af den. Hvad er det? Ja, nu er den jo så høstet, men ellers så har der vokset fine svampe ud af her. Meget små, men fine svampe. Ja. Og virkelig så er det jo bare noget kaffegrums ud fra skolen, jeg har blandet op med nogle svampe, okay. Mycelier. Og ja. Så er der jo vokset noget ud af den. Så det vil sige, at man tager simpelthen bare noget kaffekrum, så propper i en mælkekarton, og så skulle det køre sig selv? Eller? Ja. Altså, skal det lige have lidt vand. Altså, så. Ja. Men vi kan jo lige prøve at... Ja, lad os prøve at skille den ad og se, hvordan man gør det. Altså. For den er jo så... den er jo så... Ja, det kan godt være, at man kunne få en enkelt svamp med ud af den. Men hvis nu man kigger ned i den, så er der en fin svamp hernede. Ja. Altså... Og noget af det, det er jo fordi, jeg er lidt uhygienisk nogle gange, så noget af det er jo faktisk sådan lidt mug-agtigt. Men hvad hedder det? Men man kan se, det er jo Østershatten, der har vundet. Så det er den, der løb med den største svamp, kan man sige. Ja. Hvad kan man sige? Det er noget af det her hvide noget, det er sådan Østershat. Og her er den siddet. Og meget af det her, det kan man jo. Det er det fineste, altså svampen har været godt i gang her. Ja. Og meget af det her, hvis man lige tager det her mug-kaløje væk, så meget af det her, det er jo Østershat mycelier. Det kan man jo bare blande i noget nyt.
kaffegrums. Mm. Og så voksede der. Så voksede der nye østers sat op af det. Ja. Så det vil sige, man kan genbruge sin masse, man har, altså nu du har på hænderne, du har taget ud nu. Ja, det kan du genbruge igen og igen. Ja. Så altså det gælder så selvfølgelig bare om at, altså når man nu får kaffen, så skal det helst være sådan så nogenlunde frisk, sådan at hvad hedder det, der ikke er noget at sætte sig alt for mange sådan mugsporer og sådan noget inden, så det er ligesom af østershatten, der har sit der har forspringet, eller sådan sige, så den vinder over de andre svampe. Det vil sige at mugsvampen den kan godt være, den kan godt være mere hissig, altså i forhold til at springe frem med de andre svampe. Altså. Ja, den kan jo lige have noget at tage næringen inden. Ja, okay. Inden den gode svamp kommer til. Ja. Sådan. Men mugsvamp, det er alt det grønne, ikke? Altså, alt det grønne. Ja, det forestiller jeg mig. Ja. Nu er jeg på ingen måde svampeekspert. Men hvad hedder det? Men altså den der kom ud her, og som jeg spiste, den smagte som østersat. Fra bæredygtighed til tryllekunst. Asger er en gammel kending, som viste sine evner frem, og viste frem, at han faktisk havde lært noget nyt. Nå, jamen, prøv at jeg gider ikke trække tid noget mere. Nu skal vi, nu er vi simpelthen nødt til at se trick. Ja. Nu er Asger klar til at tage bagdelen på mig. Gå ud fra. Som man siger. Eller, ja, lad os prøve noget. Kan du ikke gøre mig tjeneste? Kan du ikke blande kortene? Jo. Og bare sikre dig, at de er normale. Som du måske kan se på min blandeteknik, Asger, så er jeg en utrolig grave pokerspiller. Ja. Jeg har spillet min del af ugen. Det vil jeg da gerne sige. Det er perfekt, det der. Tak. Du ringer bare. Ja. Okay, kan du gøre mig tjeneste? Jo. Tag et kort. Ja. Hvilket som helst kort. Hvilket kort. Ikke lad mig se det. Nej. Men du kan kigge på det. Og vise det til kameraet. Ja. Okay. Ja. Og gør mig en tjeneste. Bare på den tilbage. Ja. Okay, så prøver vi at blande sted ind i midten. Ja. Og spille. Okay? Ja. Prøv at se her. Selvom de kort, det nu er tabt, ikke? Jo. Bare for at vi er helt sikre, Mark, ikke? Jo. De kort, det burde ikke være på toppen, vel? Nej, det er det ikke. Okay, godt nok. Okay. Ja. Men du skal bruge den her klæde S til at finde dit eget kort. Ja. Okay, for det giver jo ikke nogen mening, hvis jeg skulle finde dit kort. Nej. Siden jeg ikke ved, hvad det er. Og det er slet ikke, hvor det er i spil. Nej. Okay, ja. Vel? Okay, så Mark, kan du komme med din pegefinger og tommelfinger? Ja. Og hold kortet sådan her, ja. Ja. Godt, lidt længere ned. Og bare stik den ind i spillet, der hvor du tror, dit kort er. Jo. Okay? Jamen, jeg tror, det er... Lige der. Og hold den der. Ja, hold den, ja. Det er perfekt. Okay, vi prøver. Var dit kort? Rød 10. Nej, det var det ikke. Så, ja. Okay, der er en anden mulighed, okay? Ja. Kortet under. Ja. Men, var dit kort? Rød 1. Nej, det var heller ikke. Seriøst? Ja, seriøst. Ja. Så er du vist nødt til at lave lidt magi selv, Mark. Okay. Hvad var det for et kort, du valgte? Det var rød 8. Rød 8? Ja. Prøv at pus på bagsiden af det kort, du har i hånden. Nej. Langsomt vend det om. Vis det til kameraet også. Er det det? Åh, ja. Ej, fantastisk. Fucker. Ja, så er jeg optaget til barnløb og fødselsdag begravelse. I ringer bare. Jamen, hvordan gør han det? Det er næsten helt sommerligt, og sommerligt blev det også i programmet med Connys sommerhave. Igen i dag fået lov til at tage ud i Connys kolonihave. Og her, Conny, har du lovet at fortælle os om sommerhaven. Ja. Sidst vi var her, der var det jo slet ikke vokset op. Så hvad er det, der er sket i det her store bed? Der er sket mange ting. Altså, jeg kom til at give det måske lidt for meget gødning. Fordi jeg har aldrig haft sådan nogle høje stavler, som jeg har i år. Så det har været sådan en urskov at kravle ind i og lige sortere lidt i det. Fordi altså, jeg lader bare mit gro vildt. Altså... ikke nogen vilde blomster eller noget, men stavlerne de får lov til at brede sig, så laver jeg bare sådan, jeg har en passage, jeg kan gå og arbejde i, og ellers så får det bare lov til at være, som naturen har lavet det. Men i år har du så valgt, at det skulle have lidt gødning? Ja.
Og hvad er det, man skal bruge til stav? Altså, det, jeg har kædet det en PK. Nu kan jeg ikke huske, hvad nummer det var, fordi det er mange forskellige numre, men en rigtig god NPK-gødning. Den har alt, hvad der er der i, ikke også? Så jeg får en flot græsplæne også, blandt andet. Det plejer jeg ikke at have. Det, så det, Svend han har sagt i flere år, nu skal du altså give noget gødning. Jamen, jeg var bange for, at Daisy hun spiste. Også lille hund. Ja, det også, kan jeg huske, du sagde. Hun fik i maven, fordi hun spiser alting. Så lidt gødning, og så bliver det lige pludselig en grand danoir, ja, du har i stedet nemlig for det, en lille svensk gårdhund her. Men hun har ikke rørt det den her gang, så det passede fint. Ja, og den kigger på lidt senere, men nu bliver vi lidt i stavlerne. Ja. Hvad gør man så om efteråret? Skal det klippes ned for det? Altså, nogle af stavlerne må. Altså, sådan en som sådan hortensia, den må man ikke pille ved. Den skal man lade stå, fordi også de fleste af dem lader stå faktisk til foråret, fordi når der kommer frost, så beskytter de alle de der gamle grene der, ikke også? Og det ser også flot ud, når der kommer rim på. Så der er lidt romantik ved vinterhaven også, fordi der kommer rim og sne på, ikke også? Så det plejer at lade være. Men nogle stavler, de vokser jo også rigtig, rigtig meget. Skal man så dele dem, eller hvordan er det med det? Altså, jeg har en masse, nu kan jeg ikke huske, storkenæb, tror jeg, det hedder, derovre. Og de har været op i faktisk i højde med bladene derovre. Dem har jeg simpelthen klippet ned, fordi de kan godt komme igen. Og sommeren savner vi. Derfor drager vi også en lille tur tilbage til sommeren, da Jesper og Mark tog en tur tilbage til middelalderen. Jeg sidder her med Diana, som er frivillig her på Majmarkedet. Goddag, Diana. Hej, Jesper. Diana, du er så frivillig her på Majmarkedet, og hvorfor er du det? Jamen, det er fordi, jeg synes, det er en interessant tidsalder, vi har gang i. Altså, middelalderen interesserer mig meget. Og så har Ole og Åse spurgt, om jeg ikke havde lyst til at hjælpe med deres riddershow. Så det synes jeg kunne være spændende, og det har jeg så gjort i 7 år nu. Hvordan i alverden får man sådan en interesse for sådan noget her? Jeg havde en god kammerat, som hævde mig med en gang og sagde, at vi skal lige ud og kigge herude. Og så var vi, der var marked i Viborg. Ja. Der var faktisk 2 markeder i Viborg det år. Ja. Og så deltog jeg i det ene marked, og så kiggede jeg det andet marked, og jamen, så var jeg bare hooked. Så var du simpelthen bare hooked? Så var jeg bare hooked, ja. Og hvad gjorde du så? Jamen, så fordi at Ole havde været med til at lave en teaterforestilling, som jeg var med i, så kendte jeg ham, og han havde arrangeret det her marked. Og så spurgte jeg, om han havde behov for hjælp til et eller andet. Og i starten, der hjalp jeg til op i fadeburet, altså op i køkkenet. Men interesserede mig også for heste, og så hjalp jeg lidt til på ridebanen, og så blev det lidt mere og lidt mere. Og nu rejser jeg rundt med dem i hele Danmark. Og Diana, hvor meget tid bruger du på det her middelaldermarked? Altså, nu er vi i starten af maj måned, og jeg har 3 friweekender fra nu af til 28. august, hvor jeg ikke skal i middelalderen i en weekend eller en hel uge. Så man kan godt sige, du laver, altså, det er sådan, det er en sommerferieaktivitet. Ja, det er det. Ja. Eller mere en sommerferieaktivitet. Ja. Diana, når du så er frivillig ude på banen, hvad er så din opgave? Jamen, i år der har jeg fået lov at avancere lidt. Der er jeg simpelthen blevet fortæller af den historie, som vi forsøger at formidle ude på ridebanen. Indtil nu der har jeg rendt rundt og løst alle opgaverne med, og når de har lavet forskellige ting, øvelser på banen, så har jeg skulle stille ting op til det. Men i år der er jeg avanceret og har fået lov at fortælle den historie, som vi forsøger at formidle. Ja. Og kan du lige fortælle lidt om, hvad det er for en historie, der bliver fortalt ude på banen? Jamen, i år er 2017, hvilket vil sige, at det er 500 år siden, at de der berømte teser blev slået op i Tyskland. Ja. Så i år, der handler det om lutheranerne, der truer mit bispedømme. Jeg er biskop i den her forestilling, og de truer mit bispedømme, og dem, det vil jeg gøre alt for, at jeg skal have fundet en ridder, som kan forsvare min kirke, så jeg ikke ender ligesom de andre. Ja. Og så er der så rider de. Altså, har du nogle hjælper, eller har du nogen, der hjælper dig undervejs i spillet, eller hvordan? Altså, i år er der 1,5 væbner. Altså, han er ikke
Han er ikke halv ham, den ene af dem, men han er ikke med så tit. Vi har en væbner, der er fast med hele sommeren, og så har vi en, der kommer en gang imellem. Ja. Så der er to, der ligesom laver de der ting, som jeg har lavet indtil nu. Ja. De har ligesom overtaget de der opgaver, som jeg havde. Ja. Og så er der Ole og Åse, som så... Og Sandra, som så rider på banen og laver showet. Er det ikke sådan der? Jo, det er rigtigt. De er tre på hest. Ja. Og så er der så to væbner, og så mig som biskop. Ja. Ja. Er det fedt at lave? Jeg synes, det er fedt at lave. Jeg synes, det er rigtig, rigtig hyggeligt. Selvfølgelig, i dag havde vi premiere. Det var første gang, vi skulle vise showet for folk. Og selvfølgelig sidder der nerver en lille smule uden på tøjet, at man gør det ordentligt og kan huske alt, hvad der skal laves og sådan nogle ting. Ja. Men jeg synes, det er mega fedt at stå derinde, og folk er med. Altså, publikum er gode til at være med, synes jeg. Ja. Øver I meget op til det? Nej, det kan man ikke påstå. Nej. Jeg tror, vi har haft tre øvedage, okay, hvor vi har gået showet igennem. Ja. Ja. Men så når du så er fri, så er du fri og skal ikke hjælpe på banen mere. Hvad gør du så? Jamen, så er der jo... Altså, man er en lille familie. Ja. Dels er man en familie med Ole og Åse og de andre, som er med i showet. Og så tager vi ud og spiser, eller vi går rundt på markedet. Selvfølgelig skal vi ud og se, hvad der foregår ellers på markedet. Ja. Og måske skal jeg købe det et eller andet, hvis der er et eller andet, der er gået i stykker i løbet af sæsonen eller sådan noget. Ja. Er markedet vokset i forhold til de andre år, eller er det nogenlunde det samme? Altså, jeg tror lige i majmarkedet i år, tror jeg faktisk er blevet større. Ja. For mig at se virker det som om, at der er flere med, og der er mange med, som jeg aldrig har mødt før. Ja. Der er mange nye mennesker med. Ja. Og det synes jeg er fedt, at der ligesom er nogle nye, at det ikke er de samme. Fordi når man rejser rundt i Danmark, så er det de samme mennesker, du møder overalt. Ja. Men jeg synes, det er fedt, at der kommer nye mennesker med. Ja. Ja. Hvad så, når markedet lukker? Hvad sker der så? Laver man noget spændende så bagefter aktørerne imellem? Ja, altså tit bliver der arrangeret en eller anden form for fællesspisning eller aktøraften, hvor vi laver underholdning for hinanden eller et eller andet. Og jeg skal nok være ærlig og indrømme, der er også mange aftener, hvor der mjødflasken måske bliver åbnet, og det er måske kun én, der bliver åbnet. Ja. Og hvad er det for noget? Mjød, hvad er det for noget? Jamen mjød, det er jo det, som... hvad skal man sige? Det er ikke forgangeren for øl, men det er ligesom... det er en honningvin. Ja. Den er brygget af honning og vand og gær, og det er simpelthen det simpleste, man kan lave. Ja. Så, og så smager det også sindssygt godt. Ja. Naturligvis skulle der også være plads til kultur. Og den blev leveret af Carte Blanche i Kulturhuset. Jamen, jeg hedder Tine Foss Illum, og jeg er projektkoordinator på Carte Blanche for Pop-up Kulturhuset. Jeg har været ansat her i 2 år, og også været koordinator for projektet Kunsten at Lytte, som Pop-up Kulturhuset er en kulmination af, som er et toårigt udviklingsprojekt på Carte Blanche. Og man kan sige, at min vej hertil har været, at jeg har studeret dramaturgi på Aarhus Universitet, og har i den forbindelse interesseret mig enormt meget for borgerinddragelse, og har arbejdet med det, man kalder borgerscene-teater, har blandt andet været oppe på Aalborg Teater med deres borgerscene, og også været i Berlin og arbejdet med borgerscene-teater der i forbindelse med mit studie. Så jeg har sådan en nysgerrighed og hvad kan man sige, stærk interesse for hvad kan man sige, samspillet mellem hvad kan man sige, den brede befolkning, publikum og scenekunsten sådan helt bredt og overordnet. Og man kan sige, indtil jeg kom på Carte Blanche, så meget af det, jeg har arbejdet med, været, hvordan man egentlig får borgerne ind i kunsten, op på scenen som borgerscene-teater, ligesom er et meget direkte udtryk for. Hvor på Carte Blanche er det jo i højere grad egentlig, som også Pop-up Kulturhuset, er ligesom et eksempel på, hvordan man kan arbejde mere parallelt. Altså vi arbejder med det, vi kalder stærk parallelitet, hvor vi har kunstnerne og vores egne forestillinger, vi har foreningslivet, vi har... kulturaktører, altså det er meget, meget brede spændevidde, men vi ligesom samme eksisterer parallelt, og så ser, hvilke møder, der opstår på tværs, i stedet for nødvendigvis at sige, at, I, at,
at fægteklubben skal være med i Carte Blanche-forestillingen. Hvad kan der ske, hvis vi er under samme tag, og hvilke møder, og ja, hvad sker der, når vi ligesom deler kultur sammen? Jamen, pop-up kulturhus her hos os, det er et kulturhus, der popper op en måned, og består af, hvad kan man sige, mange, mange forskellige kulturelle arrangementer. Det er et levende hus, der hele tiden er i udvikling. Det vil sige, at vi åbner på fredag den 2. juni, og har så en bred palet af kulturarrangementer, vi er i gang med at skabe. Og det er alt lige fra brætspilscafé og fægteklub og slægtsforskning og nørklere, der sidder og strikker, til tangobal og bogcafé og samtalesalonger og litterære middag. Og så har vi jo, Carte Blanche har selv fire værker, vi skaber til stedet, og vi har en tredje etage her, hvor vi har små værksteder, hvor kunstnere har fået et rum en hel måned herop til åbningen, hvor de går og arbejder i rummene og vil også fortsætte arbejdet frem mod kulminationen af Pop-up Kulturhuset den 16. til 25. juni. Og kulturen spirede rigtigt i Viborg. Rock and Barbecue var en amatør rockfestival, som fik rigtig mange mennesker til. Hej, jeg er Justin, og det er mig, der er pladsmanager her på hvad det hedder, Rock'n Barbecue. Og det er tredje år i træk, vi kører den. Jeg er kasserer i foreningen, og som laver det her. Og ellers så koordinerer jeg alt det her i dag. Så. Hvem er det, der står for det her? Jamen, det er kulturforeningen Mimik, som jeg er en del af. Og vi har valgt nu her for tredje år så rykke det herned på Sønæs i Viborg og arbejde med det her. Det har været lidt en proces omkring, hvor vi skulle være, hvornår det skal være. Vi har ændret os fra en fredag til en lørdag, plus vi har ændret fra kasernen til Sønæs. Og det har været en mega succes. Nu har vejret også været med os, men sådan er det jo. Og det kørte tre år i træk. Ja. Hvordan startede det? Hvordan kom du på, at man skulle lave det? Jamen, vi sad og tænkte, jamen teater, det er rigtig godt. Musik, det er også fedt. Vi synes, der mangler lidt for den musik, som både er plagiat, altså kopibands, og som er måske også egenproduceret, men som ikke har de store publikum og ikke har de store steder at spille. Nu er der Vipstok, og det er et fantastisk projekt for dem, der er upcoming med deres eget materiale. Det synes jeg er mega fedt. Men vi synes, der manglede noget. Der var ligesom et hul, der er lørdagsjazz oppe i Latinerhaven. Der er julepunk og stænderstøj og sådan nogle ting. Men meget af det henvender sig enten til noget jazz, eller så ryger vi over i noget, der er lidt hårdere. Altså den her hårde heavy rock. Og det er ikke der, vi er. Når vi siger rock, så mener vi den der brede del af rock, som er lige fra næsten Thomas Helmig og næsten til Metallica, ikke? Altså, hvor vi lige vi skærer toppen af og bunden af og siger, jamen det er det her den brede. Og det synes jeg, vores program i år har vist rigtig, rigtig super godt. At man kan både, det kan være ren guitar og tråd og bare derudaf, og det kan også være velkomponeret musik, hvor vi bruger lydflader med synthesizer og sådan noget. Det er begge dele rock. Men det er ikke blues. Der er også blues, der har jo sin egen lille genre og sit eget lille projekt. Men den her del, den manglede. Og derfor synes vi bare, at nu var det nu, at vi skulle gå i gang med det. Og vi startede stille ud med en lille ting. Jamen, hvis vi nu lige kan fylde sådan den lille kaserneplads imellem de gamle kasernehus, så kunne det da være hyggeligt. Og det er mega hyggeligt. Og derfor så kom også det her med det danske ord hyggeligt ind. Fordi, jamen, hvad er hygge? Og vi sad og brainstormede over, jamen det er jo noget, der er intimt. Så det er ikke noget med nogle kæmpe pladser og en masse navne og store navne, som kan trække en masse navne. Det var ikke det, vi ville.
Vi vil have, at det var hyggeligt, at man følte en god atmosfære, at man følte sig hjemme, at man følte sig velkommen, at man følte, at man kunne tage børnene med. Det var lige så vigtigt, at når vi startede ud med det her, så først på dagen, så skal børn og mennesker være velkommen, som måske ikke synes, at det skal være vildt højt, og der skal bare være fuld goddag på. Det kommer hen ad aftenen, sådan kan vi opbygge programmet. Og det er noget af det, der lykkedes igennem de sidste 3 år. Det er at få opbygget stille og roligt, at man kommer, man hygger sig, man sidder på tæppet på græsset og nyder musikken. Og det bliver sådan lidt mere rocket derhen af på aftenen. Og det lydniveauet stiger selvfølgelig måske også en smule. Er man nu ikke så meget til høj musik og mange mennesker, kan man jo tage en tur på biblioteket og besøge Erik Kirkegaard, som fortæller om gode sommerbøger. Ja, det er godt nok en meget travl tid lige her de første uger af sommerferien. Det virker som om alle i Viborg og omegn, de skal ind og hente noget læsning. Så og da du så spurgte, så har jeg faret rundt lige og pillet nogle bøger frem. Det er godt nok blevet sådan lidt tilfældigt, men det er også lidt tilfældigt, hvad de forskellige har lyst til at læse. Så. Og du har lov, at vi deler det lidt op i genre. Hvad med de yngste? Hvad kan de godt lide at læse eller få læst op? Ja, altså vi har sådan en særlig kærlighed for de der bøger, som både er sjove for børn at høre på, og som er sjove for de voksne at læse op. Og der er jeg altså pillet nogle stykker fra her, som I lige kan prøve at se. Lad os lige se her i bunken. Når man er sådan, begynder at være en 5 år gammel, så kan man høre nogle bøger om en dreng, der hedder Vitello. Og I kan næsten se på forsiden her, at det er sådan en Vitello, han vil gerne være sådan en lidt hård negl. Sådan en, der, og han bliver også præsenteret på en lidt sjov måde heri. Så I kan bare lige høre, hvordan det begynder. Drengen, de kaldte Vitello, kunne lide mange ting, rigtig mange ting. Racerbiler, slik, cykler med mange gear, kager, historier med zombier, spaghetti med smør og riveost. Han kunne lide at bo i rækkehuset med sin mor. Han kunne lide små sjove hunde og løver. Han kunne lide sine irriterende venner, Masse og Hasse osv. I går så han alle tiders film med en barsk fyr, der havde en stor kniv med riller. Den barske fyr gik i undertrøje og var en hård nej og talte grimt til alle andre. Og så var det, han havde en stor kniv. Og så er det jo Vitello, han finder ud af, hov, han vil også være sådan en, der går med stor kniv og er en hård negl. Og så bliver det faktisk ret skægt, både for børnene og så for de voksne at høre. Og lige så skægt er, at ja, de faktisk skæger alle bøgerne. Og hvis jeg går hen for at finde dem, så kan jeg stort set ikke finde nogen, fordi at, de er alle sammen lånt ud, og det er faktisk flere hundrede styk. Så og det er en af de nyeste, og absolut ikke en af de kedeligste, det er, hvor den hårde negl Vitello er kommet med til pigefødselsdag. Og jeg ved ikke, om man kan se det på billedet, men at han er sådan lidt i, hvad hedder sådan noget, både lidt glad for at være med, og også sådan lidt lunken ved situationen. Jeg er lidt trykket ved situationen. Og det er en dansk forfatter, så der er meget, man kan identificere sig med som en dansk dreng. Og ja, altså det er nok en bog, der næsten kun kan komme i Danmark. Men det er ham, der hedder Kim Fupz Aakeson. Ja. Så det var et af forslagene. Ja, så der er også en. Det er også en af de her, som vi vender tilbage til. Det er ham, der hedder Jakob Martin Strid. Og der er en af hans bøger, som bare er helt utrolig. Ja, det er faktisk en af dem, man næsten, selvom jeg er bibliotekar, vil sige, at man næsten skal købe hjem til, fordi man kan bladre i den 1000 gange. Den hedder Den utrolige historie om den kæmpe store pære. Og som I næsten kan se på det første billede, når man begynder på den her fantastiske historie, så er der simpelthen så meget fortalt i billederne, og historien er skør og sjov, og det er også sådan, at der er for øvrigt en, der også morede sig over at læse den. Det var kronprins Frederik, han gav Strid sin store pris for et par år siden på, jeg tror det er 100.000, fordi han bare også havde morede sig så meget over at læse de der bøger. Så de er også blevet læst op for prinser og prinsesser? Ja, så det...